Du står der med smukke Lea. Ja, det gør jeg. Hvad er hun for en sag? Jamen, hun er jo en cremefarvet konfirmationskjole. Ja. Med plaisir. Ja. Her. Ja. Faktisk hele vejen rundt. Ja. Men de er ret fremtrædende her foran. Ja. Lige ved sløjfen. Ja. Lea, hun er hjerteformet heroppe. Ja. I brystet. Det er det, der hedder en stor blonde. Ja, det er virkelig en stor blonde. En meget kraftig blonde. Mm. Men den er dejlig blød. Ja. Altså, ja. Der er ikke noget elstan i hende. Nej. Nej. Så det er en kraftig blonde uden elstan. Ja. Hjerteudskæring her. Ja. Og hun består simpelthen af kraftig satin. Skal vi lige tage ryggen? Det er da det, vi skal. Vi viser lige ryggen her. Lea, hun har lynlås. Så der er en lynlås ned? Ja. Ja. Og så går vi ned der. Ja. Og er hun jo heller ikke helt vildt lang. Nej, altså, nu er hun meget lang, hende her modellen, ikke? Ja, til de fleste vil det nok gå til knæene, ikke? Ja. Ja. Lige omkring knæene. Lige ved knæet, ja. Ja. Så en knækkjole. Den er enormt smuk. Ja, i sådan en flot cremefarve, ikke? Så Lea, og hvad koster Lea? Lea, hun står til 799. 799, og hvor kan man prøve hende? Man kan prøve hende herinde i Roskilde. Ja. I vores galleafdeling. Ja. Og vi har alle størrelser lige nu. Ja, det har vi. Vi ses hos Lille Malene. Ja.